Hej. Ej, sindssygt. Up somewhere. Det er fucking nemt. Tillykke, skat. 26 år. Elsker dig. Hvordan gør man det her? Jeg aner ikke, hvordan man siger velkommen til sin blonde. Men nu prøver vi lige. Fordi hun har fødselsdag i morgen, så vi skal overraske hende. Og hvad skal vi gøre? Aner det ikke. Fucking stress. Ja, det bliver spændende. Jeg tror, jeg prøver at høre noget i receptionen, om vi ikke kan lave et eller andet på værelset til i morgen. Se om der ikke kan ske et eller andet. Hun ligger nede ved poolen nu, så jeg har meget, meget kort tid til det her. Vi går ned til receptionen og hører, hvad de kan. Der skal ske et eller andet. I have a request. Tomorrow, it's my girlfriend's birthday. So is it possible to do anything with the room while we're eating breakfast? Room number, please. 5208, Christopher. So you need the housekeeping to set up the bed at 9? Yeah, we leave the room at 9. A cake with like a small candle, is that possible? Yeah, sure, no problem. How long would it take? 1 hour? Okay, perfect. How much will it be? That's okay, no problem. It is okay? Oh, thank you so much. Fuck, hvor fedt. Okay, så de kommer med kage. Hun har snakket så meget om sådan en lille kage med lys i. Ja. Til billeder, ikke? Det er helt perfekt. Du skal bare holde hende væk i en time. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg holder hende væk i en time. Jeg må tage hende i spa. Vi skal se, om vi kan gå ned og se, hvor hun ligger, uden at hun opdager mig. Så hun ligger dernede et eller andet sted. Fuck, har hun rykket sig? Og en anden lille ting, fordi hun har ikke holdt uden sin familie nogensinde fødselsdag. Så det er første gang, så der er ret meget pres på. Så nu har jeg prøvet at skrive til dem alle sammen, hele familien, om de ikke kan sende en lille video alle sammen til i morgen tidlig. Alle er i forskellige tidszoner. Det er så flot. Glæder mig til at se dig. Ja. Tillykke, Jules. Åh, du får en rigtig dejlig fødselsdag. Og vi kan sige også tillykke. Tillykke, Flintham. Jeg elsker dig, Flintham. Jeg håber, du får den bedste fødselsdag i Thailand. Tillykke, Jose. Jeg håber, du hygger dig i Thailand med Chris. Og jeg håber, I er lidt bedre vejr end her i Danmark. Der er ikke meget, du går glip af, i hvert fald i København. Tillykke, skat. 26 år. Jeg elsker dig. Det var derfor, jeg brugte så lang tid i går, jo. Ej. Tillykke, min skat. Vågen er bare tuder. Så havde du hele familien med. Sådan en lille en. Jeg er 13 år, jeg vil ikke blive ældre. Jeg vil ikke være 22 år. Øj. Du ved ikke, hvad jeg er gammel. Og Musha har ligget og revet såret. Det er, jeg ved det godt. Det. I den sidste time eller sådan noget. Er det rigtigt? Ja. Du har skrevet til hele min familie, om de kunne sende en fødselsdagssang til mig. Og alle synger ud af takt på det. Det er da meget cute. Ja, de synger jo forskellige tempoer, og så er der nogen, der synger en anden sang. Og jeg har lige fået gjort mig lidt klar, taget en fin lille hvid kjole på. Så skal vi have morgenmad. Det er så smart med den her kjole, ikke? Fordi at den ser lidt kort ud. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Men så kan man lige gøre. Så er det bare inde under nogle her shorts. Ej. Så Mus, når du tænker, hold da op, den er kort, så kan jeg bare lige. We are now ready for the breakfast. Det er den sunde omgang. Jeg vil ikke lige sige, at de der er så. Jamen, så gem kokopoppet, så der er mere frugt nu. Så blev det til tredje runde. Boom! Det er din fødselsdag i dag, så må man godt. Hvor er vi henne? Vi er på stranden. Det er fandme flot i Ao Nang. Sgu da meget flot. Det står bare skarpt, du gør lige der. Pas på, du ikke falder. Der er langt ned, jo. Jeg tør ikke. Fødselsdagsbarn. Så har de gjort det. Ej, det var sådan, de har ikke kommet ind med noget. Der var ingenting, de ikke engang i sengen eller noget. Ej. Jeg tænkte, de havde gjort alt muligt klar med. Nå, du var nede og snakke med. Ja. Ej, det er sødt. Så har de lagt sådan en lille kage, mand. Når man brød meget mere. Det er stadig en lille fin kage. Det, vi har snakket så meget om en kage med lys i. Der er en kage. Har du betalt penge for det? Nej. Nå, godt nok. Jeg spurgte hvor meget, så sagde de, nej, der er ikke noget. Men det er klart, man ikke skal lave noget. Det skulle hun bare have sagt, okay, der skal være balloner og. Så bliver vi nødt til selv lige at ræge sengen. Så du kan få et flot billede. Jeg kommer ikke til at proppe den ind under sådan der, ligesom de gør. Perfekt.
prøve at filme en TikTok nu. It's my birthday. Og det er jo, altså man skal jo nærmest gøre det på første forsøg med den her jo. Vi skulle desværre svede allerede på overlæben. Ej, nej, nej, nej. Everyone, it's my birthday. Look at this pretty thing. Så, jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi skal nu. Hvad skal vi? Til en anden strand. Alt muligt steder hen. This is the outfit of the day. Jeg har bare taget en hvid lang nederdel på. Clips, claps, bikini. Og sådan en super scrunchy hår, som matcher lidt med bikinien. That is the outfit. Are we ready, Eddie? Yes, and I put water here. Så skal vi ikke lide dem, mand. Vi skal til Rayleigh. Ja, jeg skal lige ind og snakke med hende her. How much should we go to Rayleigh Beach? Are we going back then? Tur og tur. Ja, tak. Min far ringer nu. Hvor hyggeligt. Og to sekunder. Hej. Tak. Og tak for den fine sang. Jeg vågnede til en fin fødselsdagssang. En kort tur, så 10 minutter, siger han. 10 minutter. Jeg har simpelthen fundet den her taske, og jeg synes simpelthen, den er cute, og den er ikke særlig stor. Det kan nok lige være der i backpackertasken. Også fordi jeg har kun den her med, og den er også blevet træt af. Den skal jeg have. Jeg synes, den er fed. Sidder vi her. Så er der simpelthen en mango, banan og passion fruit shake. Du har fået jordbær, kiwi og banan. Go! Så er der club sandwich til mig. Ja, det er meget hvidt brød, og du får lækker thai med. Jeg skulle have noget andet i dag, jeg gad ikke lækker thai med. Yes! Det er spændende. Der skulle være sygt mange flagermus derinde. Mener du det? Ja, det stod du så. Hvorfor siger du først, efter vi har købt billetter? Ej, hvor nøj. Vi prøver. Det er jo helt mørkt derinde, så det er der, de holder til. Hvorfor skal jeg gå først? Så dumt. Hold nu op, Chris. Ej. Vi er omringet af aber nu. Vi skal den der. Ej, nu begynder jeg at skænde os. Se, hvad vi kommer hjem til. Happy birthday. Hvor fint. Så fik de åbnet alligevel. Det sjove er, at jeg faktisk har skrevet en note her, som skulle ligne, det var Chris, der havde skrevet den. Så jeg skrev, my girlfriend's birthday is tomorrow. Can you do something XOXO? Så jeg tror, det er derfor, de har gjort det. Det er nok på grund af min lille note, jeg skrev. Nej. Er det ikke noten? Mange sager til dem. Nå, de skulle det der. Hvad så, vloggen? Så skal vi videre. Jeg snakker lige med vloggen. Nu skal vi simpelthen ud og spise. Vi fandt en lækker restaurant i går, og den lige ud til vandet. Det skal nok blive skide godt. Vi er meget travlt. Kom så. Ja, fordi solen går ned lige om lidt. Vi vil lige vise vores outfits. Se nu. Det er det samme, jeg havde på i morges. En meget krullet tøj på. Og så har jeg nogle meget krullede shorts på. Alt er krullet herovre. Kan man overhovedet høre noget i det der kamera nu? Så sker den her. Lækker, lækker, lækker. Og det er godt, vi deler, fordi her i Thailand, så er det altså lidt langsommere med at komme med begge retter. De kommer altid med én ret, og så kommer de med den anden sådan 20 minutter efter.